Og nu trækker jeg mig lidt til siden, sådan så at alle kan se. Og det er som regel. Og når det nu er, at vores uge skal formere sig på unger, så er det faktisk. Nej, det tror jeg ikke det er. Vores hund den er lidt mere gul i pelsen. Og der kan I se, nu går de efter et. Så har vi faktisk alle vores hunde op. Thank you.